Hej kaffemand, det er mig. Same procedure som i går. Med havremælk og hele muligheden. Ja, nu til dag, så ved man jo aldrig helt, hvor folk de står. Og hvad slags ting man nu må hælde i den. Og så alligevel, jeg vælger stadigvæk at tro, at ikke hele verden er forbandet. Når man går rundt på sådan en solskinsdag på Nørrebro, så kan man næsten ikke tænke andet. Medister og kebab, bikini og hijab. Kom se og smag på livets farvelade. Grønt bazar og sushi bar, det stråler smukt om kap. Fra Mimers Bakke ned til Renshavsgade. Jeg tog 5C fra Superkilen ned til Blågårdsplads og fangede et par glimt af den her verden, hvor nogen tager en shisha, og hvor andre tager et glas. Forstærker glæden eller dulmer smerten, hvor Anna blander